Jeg synes egentlig, det er en meget smuk måde at få vist hele klimaproblematikken. Hele det der med, at naturen spiller ind, det synes jeg så også er det smukke ved, at det bliver en vandring rundt i det. At det ligesom bliver en oplevelse, så når du går og hører den her historie, så samtidig så får du jo også... Så kigger du jo på de steder, som vi beskriver, og det ser nok anderledes ud end den måde, det bliver beskrevet på det tidspunkt. Og sådan noget, man kan alligevel genkende de der ting. Og det der med, at det forandrer sig, hele klimaet, alle de ting, der ændrer sig, er jo med til også at vise noget om tid. Jeg synes, det var et fedt eksperiment. Jeg har ikke prøvet at være med til at lave lydvandringer før på den måde, så jeg synes, det var dejligt at prøve. Og så sådan helt personligt, så mine forældre sejler. Jeg gør ikke selv, fordi jeg bliver virkelig søsyg rigtig hurtigt. Men mine forældre har en sejlbåd og har været meget i Marstal og elsker det og har fortalt om Ærø. Så på den måde, så havde jeg sådan... Egentlig så havde jeg sådan en personlig lyst til at lave det, og så kunne de sejle til Ærø på et tidspunkt, og så ligesom gå i land der og tage turen. Det var sådan helt, det var på det hele personlige plan.